Hverdagen på multimediedesigneruddannelsen, den foregår som regel sådan, at man starter klokken 9, og så har man timer til en 1-tiden, og så har man nogle selvstudietimer, hvor man som oftest har fået stillet nogle opgaver, man så kan løse. Udover det, så har vi også nogle lidt længere projektperioder af 6 uger som regel, hvor man så har eventuelt en kunde eller får stillet en opgave, hvor man så skal løse den, det skal udmunde i et projekt. Hverdagen på multimediedesigneruddannelsen foregår i 90% af tilfældene med, at man møder ind klokken 9 om formiddagen og har teoretisk undervisning i mellem 3,5 og 4,5 og 5 timer. I den teoretiske undervisning er der også indlagt en del praktiske øvelser, så man hele tiden formår at komme ud og prøve de ting af, som man bliver undervist i. Hver eneste dag har vi et nyt fag, eller hvad man skal sige. Vi har det samme fag hele dagen. På den måde har vi mulighed for at arbejde meget med først og fremmest undervisning, og så derefter senere gå i grupper og lave nogle projektorienterede forskellige små mini-opgaver. Det er meget bygget op omkring, at man arbejder i grupper og ikke så meget selvstændigt. Undervisningen forløber i klasselokaler, hvor vi sidder op til 30 mennesker. Ikke som store forelæsninger, men mere grupper eller klasseundervisning.